velkommen til et lille minicruise til Oslo. En halv time før vi skulle hjemmefra, regnede det. Men vi kom derind til skibet. Og da vi skulle sejle, der skinnede solen faktisk fra en skyfri himmel. Og det er jo lækkert. Jeg har taget et par billeder ud over København. Og udsigten op fra 11 etager er jo fantastisk. Der er faktisk 11 etager op til toppen af skibet. Der ligger dyre både i havnen. Rigtig dyre, tror jeg. Der er et view ud over lang linje. Og der er masser på skibet, der egner sig til at filme. Det blæser en hel del, når man er ude at sejle på åbent vand. Det tror man ikke. Det ser stille ud, men det blæser voldsomt. Men det gør ikke så meget. Man kan jo gå indenfor i varmen. Der er mange forretninger ombord, hvor man kan handle toldfrit, og man kan godt gøre nogle gode køb. Og som jeg sagde, så er skibet fantastisk. Man føler sig jo som helt kongen. Og trappen ser ud som om den er lavet af guld. Det er den ikke. Men det ligner. Kan man se Helsingborg i baggrunden. Flot ser det ud. Og hvor en pokker han har fået skibet derind, ved jeg ikke. Der er ingen plads i havnen, og skibet er stort. Men ind kom den da. Det var sådan et lille afbræk i en skøn tur. Det er så indgangen til vores kahytter. Der kan man se, hvor meget det egentlig blæser. Man kan måske også høre det. Det er voldsomt. Ja, her tror jeg nok, vi har gjort klar til at skal spise. Der er i hvert fald 2 store restauranter ombord. Det er virkelig udsøgt alt sammen. Nu tror jeg, det er ved at være sengetid. Det går hen og bliver mørkt udenfor. Og folk de er så småt begyndt at gå til ro. Det er jo så tidligere om morgenen, hvor vi har startet indsejlingen til Oslo. I starten af Oslofjorden. Det er specielt den sidste time. Den er fantastisk. Hvor man kan se, at der bliver smallere og smallere hele vejen op.
Det er selve receptionsområdet, vi ser her. Og vejret, da vi kom derop, var virkelig dejligt. Sådan spredte skyer. Det generede os ikke. Der kan man se udsigten fra små sædepladser der foran. Ja, det er en utrolig tur, det er det. Nu tror jeg nok, at vi er på tide at tage stille og overlede mikrofonen til damen i bussen. Hej alle sammen. Hjertelig velkommen til Oslo og sightseeingturen med HMK. Bussjåføren vår heter Tom, og jeg heter Ann. Vi har nå hentet dere på Oslo båtkaien. Nå er vi på vei til vår hovedgate Karl Johan til Nationaltheatret, der turene starter klokken 10. I denne bussen har vi litt forskjellige turer. Vi har en Oslo panoramatur, en 2 timers byrundtur og 2 forskjellige highlights-turer, både 3 og 4 timer. Alle turene går til gjennom Vigelandsparken. Vi kjører opp til skihoppet i Holmenkollen. Da har vi fotostopp ca. 20 minutter. Så viser vi dere selvfølgelig byens sentrum. Cirka klokken 12 stopper vi midt på Karl Johan ved Nationaltheatret, og da dere som da har valgt Oslo Panoramaturen går ut av bussen, mens highlights-turene både 3 og 4 timer fortsetter da til Halvøyabygda. 3-timersturen er da utvidet med besøk av Vikingskipshuset, og dere er da tilbake klokken 1, og 4-timersturen besøker da igjen i tillegg Kon-Tiki og Framsiden. Så alle turene kjøres i denne bussen, og senere skal vi forklare når vi skiller rutene fra hverandre. Og vær så snill og husk selv på hvilken tur dere hadde valgt. Så ser dere straks opp på venstre side et stort cruiseskip som ligger der ved kaia ved Festning Akershus. Og byens sentrum er det bare på den andre siden av festen. Vigelandsparken, som damen talte om, er utrolig. Fantastisk mange smukke blomster. Og det specielle ved den park er, at springvand, og dem er der flere af, er dekoreret med menneskelige figurer. Det ser meget, meget flot ud. Og da har vi da søndagen i midten. Som man kunne se, så er turen til Holmenkollen temmelig kopieret. Den ligger højt. Sådan en tur skulle jeg ikke prøve. Men det er et tilløbsstykke. Utrolig mange mennesker. Og om vinteren, der er der is og sne der. Nu er det et badebassin. Om sommeren.
Man føler det næsten som at køre nede sydpå. Mange hårnålesving. Man kan næsten fornemme, hvor højt det ligger. Og det betyr at 70% av Oslo altså grønt. Med skau, parker og andre grønne flekker. Og der er plads til bussen dernede. We are now driving down to the city center, a little short round, and then we'll stop by the National Theatre around 12 o'clock, so the ones that had the 2-hour trip will leave us. Så er vi så tilbage i byen igen. Det er så det kongelige slot. Så ved jeg ikke, om vi har været heldige. Men det er den kongelige livgarde, der kommer der. Det er musikanter og det hele. Jeg ved ikke, om jeg kan overdøve musikken. Jeg prøver en gang. Jeg har lagt lidt andre klip fra byen ind imellem. For der er ikke noget ved at kigge på et orkester hele tiden. Så vi kigger på her. Men skønt vejr var det. Så det blå himmel ind imellem. Så er vi så tilbage på skibet igen, efter en dejlig dag i Oslo. Der kan man se Holmenkollen udefra. Og jeg er sikker på, at det ikke er sidste gang, vi har taget den tur. Det var en oplevelse. Man kan slet ikke blive træt af de billeder der. Den korteste vej til udgangen er mærkelig gulvrøde med grønne og røde selvlysende fire. Der var også lige tid til et bad der. Der var utrolig mange japanere i øvrigt. Jeg tror nok, det er noget af det sidste, vi ser til Oslofjorden.
Nu nærmer vi os København med raske skridt. Vi tager lidt af udsigten. Så er det vist på tide, jeg siger tak for den her gang.